Yo alle sammen, velkommen til endnu en video, og den her er måske lidt mærkelig, fordi I tænker, Future Star Team 2 Rewards video, hvorfor kommer den ud nu, der er kommet Fantasy FC og alt det der, og ja, det er jo simpelthen fordi, at jeg har ikke været hjemme de sidste par dage, så jeg har aldrig kunnet nå at redigere den her video og få den ud i ordentlig tid, men jeg tænker alligevel, det er noget, som måske nogen af jer gerne vil se, jer der følger med i Road to Glory-serien eller sådan noget, så det kommer der altså i dag, mine VL Rewards fra Future Stars Team 2, så det vil sige, de er præcis en uge gammel, tror jeg. Det håber jeg, I kan leve med. Og det er meget kort. Det er en meget kort video. Meget korte rewards. Og så får jeg altså lige lov til at se lidt på mit hold bagefter, hvad vi kører lige nu. Så nyd videoen, venner. Vi har 35 kampe i dag. Det er lang tid siden, jeg har spillet 35 kampe på en dag. Men et godt tidspunkt at gøre det på, lad mig sige sådan. Okay, boys. Så er der altså rewards på kanalen. Vi fik rang 2 på main-accounten og rang 1 her på seng-accounten. Og vi starter altså på seng-accounten, fordi det var dem, vi blev sidst færdige med. Og det er sådan, jeg har en masse hundens masse pakker, men vi åbner altså kun dem her, som vi har fået fra rewards. Det vil selvfølgelig sige player picks, så har vi en 85x5, 87x2, en 50k-pakke, 225k-pakke og 3 campaign mix packs. Så det skal nok blive vanvittigt godt. Lad os bare starte med player picksene. Forhåbentlig kan vi få noget Cole Palmer eller sådan et eller andet i den stil. Se, det er jo ikke så godt det her. Jeg kan godt bruge Sandra Panos, tror jeg, fordi jeg har alligevel duplicates. Så lad os bare tage hende, og så smider vi dem ind i noget SBC. Player pick nummer 2. Pop, som vi også har allerede. Duplicate. Oh nej. Og sidste player pick. En future star nu. Nej, men vi tager en 88 Bruno. Det gør vi helt sikkert. Lad os starte med de tre campaign mix packs. Se om vi kan få noget godt. Jeg har ingen idé om, hvad det er. Det ligner noget Centurion. Men en tysk CB fra Leipzig. Er det Klostermann? Ham tror jeg, vi har pakket en enkelt gang tidligere, men ikke på den her account, så det tager vi. Campaign mix pack nummer 2. Det her, det er noget lilla. Det er noget spansk. Cam. PSG. Er det noget Asensio, eller hvad? Det kan det vel næsten kun være. Ice Asensio. 86 rated, så næsten laveste rating, man kan få. Og sidste. Kan vi få en banger spiller nu? Den er grøn den her gang. Det ved jeg ikke, hvad det betyder. Men det er noget... det er Enzo. Det er Enzo Boys, og ham har vi jo simpelthen i forvejen lige præcis på den her account, så det er vi ikke så tilfreds med. Spørgsmålet er, om jeg kan bruge, en 87 rated til noget chat? En 87 rated. 50k pack. Nu skal vi tjene nogle coins. Det er den tid på ugen. Lad os se. Spansk. Højrebak. Barcelona. Er det hende der Torrejon, eller hvad? 84 rated. Nej, det er Ona Battle. 85. Okay, det tager vi. 125k pakke. Ja! Future Star, kom nu, der er coins at hente. Portugisisk centerback. Okay, det er Ruben Dias. Det er Ruben Dias, og hvem? Giv os Cole Palmer. Giv os et eller andet sindssygt. Giv os et eller andet sindssygt. Come on now. Hvem er det? Kivior igen. Ham har vi pakket rigtig meget, men det er stadig godt. Det er stadig godt, det er stadig coins. We take it. Sidste 125 kr. Bare back to back. Ingen back to back Future Stars. Tysk CDM. CDM. Så det er Gündogan. Dobbelt måske? Nej, men vi tager en walkout. 100%. Og så har vi vores to sidste tradable packs på den her gang. 85x5 og 87x2. To virkelig, virkelig gode pakker. Så lad os starte med... Lad os starte med 87x2. Garanteret dobbelt walkout. Ingen af de der... det er en inform, eller hvad? Så det er Luka Modric og en inform. Det føler jeg ikke, der er særlig mange coins i. Medmindre det er en rigtig højt rated inform. Som jeg ikke synes, Matteo hun er. Men 287 rated, ja ja. Så kender vi det hele igen. Hårde tider. 85x5, sidste pakke på første account. Der skulle vi have haft en future star, synes jeg jo. For Sadio Mané. Okay, hvis det ikke er double walker, så bliver vi rigtig skuffet. Og så en højt rated. Oberdorf 87 som den højeste. Okay, vi fik en lille smule coins for Gündogan, Mané, Stone Shaw. Så en lille smule coins her på seng-accounten. Ikke så meget, som jeg kunne have drømt om. Men måske vi har bedre held på account nummer 2. Nå boys, vi er tilbage på den anden account, hvor vi åbenbart også har et 80 plus player pick. Det var altså på den her account, hvor vi kun fik rang 2. Men pakkerne er sådan, I guess, mere eller mindre det samme. Vi får lige en spiller her, som vi lige kan kviksælge. Tak for i dag, Barnes. Og så er der ellers 3 player picks, ligesom på den anden account. Lad os se en future star. På den her account, der har vi pakket utrolig mange future stars i forvejen. Så det skal være ret godt, for at det er nogen, som ikke er duplicates. Så lad os se, hvad vi kan få ud af den viden, som vi har. Kom nu, 86 minimum. Øj, Cristiano! Boys, fik Cristiano. Come on. Jeg tager direkte af den simple grund, at den, jeg har lige nu, den skulle gerne være tradable. Så op på transferlisten med ham, og lad os komme videre til packs. Så hvad har vi her? Åh nej, jeg har alt for meget jo.
Jeg kan slet ikke åbne alt det her. Vi starter med Campaign Mix Packsene her på account nummer 2. Det er noget lyserødt, lilla. Er det... Nej, det er det ikke. Ej, det er løgn. Jeg er rimelig sikker på, at jeg har det Cancelo-kort. Det... Nej. På at en team of group stage. 89 rated. Jeg er bange for, at jeg har kortet i forvejen. Hvilket vil være lidt nederen, fordi det er virkelig godt pull. Det har jeg ikke. Let's go. Så tager vi det. Dub any day. På den her account, der tror jeg også kun, jeg har 2 af de her campaign mixes, uden at være helt sikker. Den er god nok. Så her får vi nummer 2. I det guld, det er Dynasties. Det er tysk. Cam. Hvem er det? Det er Wirtz. Hvad rating er han på det her kort? Han er 89. Okay, så vi får simpelthen 2 89 rated. Det er altså rigtig godt fodder. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at bruge nogle af dem, men det er i hvert fald god rating. Nå, hvad får man så for rang 2? Bare lige for at være helt sikker. Man får vel nogle tradable packs. En mega pakke. Rare gold pack. Hvad fanden får man for rang 2? Hvor er de der tradable pakker, vi har fået? De er der. 85x4, 86x2. Vi starter bare lige med den her. Mega pakke. Lad os se, hvad der kan ligge i den. Absolut ingenting. Måske Alex Morgan, måske ikke. Er det... Sour Brown? Hedder hun det? Nej, overhovedet ikke. Endnu en mega pakke. Jeg ved ikke, hvor vi har dem fra, men de skal da åbnes helt sikkert. Det kan godt være en walkout, tænker jeg. Måske. Men det er det ikke. Hvorfor får vi så? 50k nu, ikke? Nej, 125k. Det var der, hvor vi fik en future star før. Det får vi igen. Kom nu. Kom nu med noget godt. Tysk. Left mid. Det er ikke godt. Det er hende der Bull. Var det der, hun hed? Men den er tradable, så vi tager det alligevel. Hun kan sælges. Alt er godt. Endnu en 125k pakke. Back to... Nej. Hvad med walkout? Money. Nej, for Koulibaly. Ah, det er ikke godt. Det er ikke godt. Så har vi de to store lads. Så har vi de to store tilbage. 85x4 og 86x2. Double walkout her. Garanteret. Ingen future stars dog. England. Det er Trent. Eller bronze. Det kunne have været bronze. Trent, og så giver os noget 88+. Er det det? Det er det ikke. Det er mit 87 hårdtid. Sidste pakke i den her flotte pakkeåbning bliver desværre uden future star. Det er Luka Modric. Kan vi lige please sige, at det er en dobbelt så? Det er det. 88+. Ja, okay. Vi tager en Endler. Lad os se, om der ligger noget mere bagved. Nogle flere coins. Endler, Modric, Son og Wirtz endnu en gang. Og så lovede jeg lige at vise, hvordan mit hold det ser ud lige nu. Jeg har fået Evo'et Atenea her på min main account, og Svava er altså også endelig blevet færdig, så det er super fint. Så er jeg gået i gang med Asignon. Ikke fordi jeg er sikker på, at han kommer til at spille sådan fast på holdet, men ja, jeg tænkte en ekstra god højreback. Når det nu alligevel er fuldstændig gratis at lave de her Evo, så kan man lige så godt det. Men ellers så et rigtig fint hold. Vi har købt Stevie G. 614.000. Jeg vil ikke anbefale at gå ind og tjekke, hvad han koster nu, fordi jeg kan forestille mig, at det er væsentligt mindre. Rasmus Højlund har gjort det rigtig udmærket, venner. 56 mål og 32 assist. Og så selvfølgelig vores Mohamed Salah, der bare bliver ved med at lave mål. Men det er altså sådan, holdet ser ud lige nu. Og jeg glæder mig til at skulle lave en masse videoer for jer her det næste stykke tid. Vi skal i hvert fald i gang med den her Fantasy FC promo. Jeg skal både have spillet alle mine VL-kampe, jeg skal have spillet mine, de der pokalturneringskampe på begge accounts, og så laver jeg, tænker jeg, en kæmpe pakkeåbning igen. Så den bliver forhåbentlig lidt længere end den her video. Men tak fordi I har set med. Husk at smide like på video, hvis I godt kunne lide den, subscribe til kanalen, hvis I er nye, og ellers så ses vi også bare i næste video.